Elektrogården manglede en til at sidde og fokusere på bæredygtighed og ESG. Jeg ser min største bedrift som, at jeg har frigivet nogle af de andres tid. Jamen, mit navn det er Carsten Hansen. Jeg er indehaver og ejerleder af Elektrogården. Vores kunders behov har jo udviklet sig gennem tiden. Vi skal prøve at svare det her samfunds krav på bæredygtighed og forandring i forhold til energiløsninger. Vi fik en rigtig god kontakt til Erhvervshuset, hvor vi fik mulighed for at søge de her EU-midler til en SMV-vækstpilot. Mit navn er Camilla, og jeg arbejder ved Elektrogården som bæredygtigheds- og udviklingsansvarlig. Der findes mange små og mellemstore virksomheder, som kunne have gavn af at ansætte akademikere. De har bare ikke nødvendigvis råd til det. Vi vil simpelthen drukne i administrative opgaver, hvis vi selv skulle gå i gang med det her projekt. Det vil fylde alt for meget. Vi har ikke ressourcerne til rådighed. Hvis Carsten og Elektrogården ikke havde kunne få støtte til at ansætte mig, så var det jo ikke sikkert, at de havde taget springet. Camilla, hun er blevet den person, som er limen, der får alting til at hænge sammen her i butikken. Den løsning her med at få en medarbejder som Camilla med ind i forløbet er altafgørende for virksomheder som os.